Jeg hedder Emma, og vi er på Cool Camp. Jeg hedder Lars, og jeg er her på Cool Camp, fordi jeg har kræft. Cool Camp er et frirum for unge mennesker i alderen 11-17 år og deres familier. Det er et sted, hvor de kan være sammen med ligesindede. Nogen, som har været igennem et lignende forløb som dem. Vi laver camps for kræftramte unge og deres søskende på nuværende tidspunkt. Men visionerne er at lave en camp, der dækker hele den sygdomsramte børnekræftfamilie. De kommer ud for nogle oplevelser og prøver nogle ting, som de ikke ville i et normalt kontrolleret miljø. Der bliver knyttet nogle bånd og rykket nogle grænser, og som forældre der er det bare super at se ens børn få den oplevelse for livet. På den første dag så er det nogle meget spændte unge, som er en lille smule nervøse, fordi de skal være på en camp med mange mennesker. Men så har vi nogle dygtige frivillige, som er gode til at tage hånd om de unge mennesker, og dermed kan man hurtigt se en udvikling i de her børn, hvor man kan se, at de begynder at have det meget hyggeligt sammen med de andre børn, og de også begynder at dele nogle ting, fordi at de er sammen med nogle børn, der har været igennem det samme som dem selv, enten det er nogen, der har haft kræft, eller det er deres søskende, der kommer her. De er ved at lave lasagne, og vi er ved at lave salat. Og de sidste, de er ved at lave noget creme til gulerodskage. Så hvem er de første 4, der skal over og hoppe? Jeg synes, det er sjovt, fordi at man lærer nogle nye personer at kende. Og så laver vi mange forskellige aktiviteter. Vi har været op og klatre, og det var sådan ret højt. Jeg har meget problemer med mine ben på grund af kemoterapi. Men så var det bare fedt at bevise, at man godt kunne klatre alligevel. Mit navn det er Christian O'Mejs, og jeg er frivillig her på Cool Camp. Jeg hedder Josefine, og jeg er frivillig på Cool Camp. Det er fantastisk alt det, de frivillige unge mennesker de stiller op til. Jeg synes, det er rigtig fedt, at de gider at bruge deres sommerferie på at tage herud sammen med os, og så lave noget sammen med os. Jeg bliver rigtig glad for at være her. Så det er en super dejlig oplevelse bare at kunne være sammen med nogle unge mennesker og spille nogle spil. Spille nogle boldspil, kaste med en bold, eller bare sidde og småsnakke. Og det er ligesom sådan, vi plejer at sige, at det er ligesom sådan en ekstra familie. Ja. Efter en hård periode, hvor der har været en masse udfordringer, så får de troen på, at de kan en hel masse ting. De voksne er rigtig gode til at være her for os. De voksne, de er sjove, de er der altid for en. I må love mig én ting, Cool Camp. I skal gå fuldstændig amok. Hvis man har det lidt dårligt, eller hvis man bare vil lave noget. De kunne have taget en uge til Mallorca i stedet for, men de vælger at vil hjælpe os med at få en rigtig god sommerferie. De er altid sådan, hvis man nu keder sig lidt, så er de altid med til at lave et eller andet. Man er sammen med andre, der har prøvet det samme. Så har man noget at snakke om, og de forstår også en. Det gør ens andre venner for eksempel ikke, fordi de står ikke i situationen, at man har en søster eller bror med kræft. Jeg kender jo ikke nogen. Ej, men det gør du jo, når du kommer hjem. Det er jo det, der er meningen med det. Det var da noget af det, vi synes, der var super, at hun havde fået ud af at være på camp. Hun havde rigtig godt af at møde de andre søskende og finde ud af, at der var nogle ligestillede. Det har ikke altid været nemt. Man kommer bare meget hurtigere tættere på hinanden, som om man har kendt hinanden i lang tid. Og man lærer også at være mere åben. Jeg synes, jeg begynder at lære at forstå mennesker bedre. Det er jo rigtig dejligt, at man ikke skal gå og fortælle om en sygdom hele tiden. Her der er det bare ligesom om, at man er rask sådan set. Uanset hvor gammel, hvor genert du er. Uanset om man er generet eller ej, synes jeg, man skal tage med.